Jo, tak. Hvad har du så tænkt dig? Jamen altså, jeg har tænkt mig, at jeg nok på den mest vidunderlige, pragtfuldt, herlige måde kunne afvikle hele arrangementet i løbet af 60 minutter, som man tog sig sammen. Fordi mange gange så er det jo sådan, at sådan arrangementer, de trækker ud uendeligheder. Og på en skøn måde, så tror jeg altså godt, vi kunne gøre det, så vi presser lidt sammen, og så får det hele afviklet med overrækkelser og alt muligt. Yes. Ja. Kan vi bare køre? Ja. Du må gerne gå i gang. Jamen, der har jeg jo så lavet sådan, at jeg har jo instrumenter med. Altså det lover jeg så, at det kan jeg så lære at spille, inden vi kommer i gang. Jeg har en sækkepik, der ligger herude. Jeg forstår, du vil spille musik, men du har aldrig spillet musik før. Nej, det har jeg ikke rigtigt, nej. Okay. Nej. Okay. Og det er jo lige præcis det, der er noget, jeg overrasker. Ja. Der synes jeg, det er vigtigt at få en, der har spillet musik før. Jeg tror bare ikke, at jeg forstår, at det er vigtigt, at hvis der er nogen, der kan spille musik. Og det der med overraskelsesmomenter, der kan træde ind. Du kan faktisk ikke noget. Du kan ikke noget. Det er det, du prøver at sige. Men jeg kan lære det ikke. Jeg tror ikke, du tror, du kan lære det, men du kan ikke noget nu. Kan du spille musik? Det er jo ikke sikkert. Nej, men man skal da, hvis man kommer hen, altså man kan jo ikke stå og sige, så har jeg tænkt mig, man skal da lige vise det. Du har for lidt at byde på, så jeg tror, vi siger tak. Det er også for mig. Jeg tror, vi siger tak. Døren er der, tror jeg. Jeg har ført en vittighed så. Ved I, den tager. Ved I hvorfor, at Churchill han brugte V-saksetegn der? Nej. Det var fordi, at papir det var optaget. Men nej. Tak for i dag. Tak for i dag. Ja. Men det var fint. Jeg er simpelthen bare nødt til at sige, altså, en ting er at sige, så har jeg tænkt mig det, så kan jeg spille på det, og min sækkepige ligger lige herude. Noget andet er at være en, der ligesom faktisk kan spille. Folk ved, man kan spille. Ja. Okay, det behøver man jo ikke. Så har vi Movie Clip, så har vi en Wannabe Darth Vader, så har vi forskellige sange. Ja, men whatever. Ja. Vi skal holde fast i, hvad det er, vi har heroppe i Thyhallen, ikke også? Altså, så dårligt var han jo heller ikke, og måske det der med musik, det er jo ikke afgørende. Altså, så derfor siger man, jeg synes sådan lige, slap nu lidt af. Altså, jeg mener, vi er på rette vej, men det var ikke den rigtige. Så er det bare, jeg mener. Der er også nogen, der ikke behøver at gå hjem og øve, som for eksempel har spillet på Orange Scene på Roskilde. Det kan godt være, men altså, jeg synes, de findes også, de findes også scenen udenfor her. Vi stopper altså Orange Scene og så Thyhallen. Det skal jo ikke sammenlignes. Vi har brug for en mand, der kan binde det, den aften sammen. Ja, men hvis man har det... måske også på et højere niveau end Orange Scene. Altså prøv lige, hvad er Orange Scene for noget? Skal vi se den næste lige? Hej. Hej. Tak sidst. Simpelthen skrevet en sang til lejligheden, hvis man kan spille for den. Ja? Ja? Vil I høre den? Ja, det bliver rigtig gerne. Jeg vil så gerne være konferencier ved Thyhavn. Jeg har jo lige nøjagtigt det, der skal til. En portefeuille og en skjold. Ja. Ja, jeg synes ikke, at det er ikke lige det, vi efterspørger. Desværre. Okay. Desværre. Eller det bedste, der har været, jeg skal sige. Jeg ved ikke, om det er lidt jaloux, eller hvad der sker. Så... Jamen, jeg har jo sagt, at... Ja, jeg siger også nej. Jeg siger også nej. Så er det lige meget, hvad jeg siger så. Hej. Nå, velkommen til. Simon. Hej. Hej. Simon. Hej, Simon også. Hej. Hvad så, Simon? Hvad skal vi høre fra dig? Jo, jeg er dansktopmusiker med kommunistiske undertoner. Yes. Ja, og det er på et utroligt højt plan. Lad os høre, hvad du kan. Okay. Og jeg vil møde hinanden på en kro i Berlin. Og vi blev forelsket, trods vi synes det var til grin. Og jeg vil møde hinanden på en kro i Berlin. Prøv lige at stoppe en gang. For det første, man klapper på 2 og 4. Ja, men det vil vi lige sådan sige. Så bliver jeg ikke. Nu er det skal du ikke sidde og luk lige. Skalle far. Ja. Jeg lige snakke her, ikke også? Der er mange ting at sige til dig, Tørrehår. For det første, synger du, vi mødte hinanden på en kro i Berlin. Ja. Der er ikke nogen fucking kroer i Berlin. Lad os lige starte der, ikke? Prøv lige her. Hold lige kæft. Nej, det gider ikke det der. Det er for ungt og irriterende. Det er den typiske unge
Inger Sving, lige kom på gymnasiet. Jeg tager lige en 70'er skjort på, tørt hår, så kører Stor snude, lad os nu se. Vi skal bruge noget op i Thyhallen. Jeg vil gerne lige høre det en gang til. Og jeg vil møde hinanden på en kro i Berlin. Jeg kan ikke holde ud, nu går du ud. Og vi blev forelsket. Du går ud nu. Trods vi tyst, det var til grin. Mester, du går ud nu. Jeg gider simpelthen ikke se mere på det. Nej, men fordi der sidder en gammel far, der godt kan lide danstrøm. Fuck, irriterende er det ikke? Hvad gør jeg? Ja, du spiller også. Jeg styrer Danmark for helvede. Sæt dig ned og slap af, mand. Jeg er i tv, jeg er på festivaler, jeg er på hitlisten. Nå, det vidste jeg ikke noget om. Nej, det går du tydeligvis ikke. Ja. Men så prøv lige at følge lidt med andre steder end fucking P4, altså. Ja, altså, nu synes jeg, det går for lidt. Det kan godt være, at han ikke skal være konferencier, men han skal i hvert fald med i showet.